Jeg spiller selv kontrabas, som jeg har gjort i nogle år, og jeg har begyndt at spille rigtig meget sammen med en ven, der spiller klaver. Vi spiller sådan noget stille og roligt jazz, og skal spille til Boske Festivalen i Haderslev Gågade. Vi håber på, at der kommer en masse mennesker, så byen kommer til at summe af liv, når vi står dernede og skal spille. Det at skulle spille på gågaden kommer til at skabe en nærhed med publikum, som man ikke finder på samme måde, som når man for eksempel står på en større scene. Boske Festival, den kommer til at skabe et fællesskab, fordi man kombinerer så meget kreativitet. Der kommer til at være alle mulige former for kreativ udførelse. Der kan for eksempel være en violinist, som bare står og fyrer den af med noget countrymusik. Og så er der os, der spiller noget jazz. Og et helt andet sted vil man så kunne finde nogen, som står og jonglerer. Så på den måde så bliver der skabt sådan et rigtig godt dynamisk byrum. For mig betyder musikken rigtig meget, fordi der bindes nogle minder til noget bestemt musik, jeg nogle gange hører. Men det er også med til i hverdagen at gøre den god, fordi jeg hører noget musik, og så påvirker det min tilstand, eller der er nærmest ikke den ting, jeg ikke laver uden at høre musik til. Jeg synes, man får et rigtig stort og godt fællesskab, når man udøver musik sammen med andre mennesker. Og det skaber nogle venskaber, som bare er fuldstændig uerstattelige. Og man lærer hinanden at kende på mange forskellige måder, som ikke nødvendigvis kun har sin rod i musikken, men som rækker til alle sider. Som en del af Original bliver Haderslevs gader lørdag den 30. maj fyldt med musikalske oplevelser. Oplev Sigrid helt tæt på og bliv inspireret af de mange genrer og kunstarter, som fylder gaderne og skaber en helt unik og intim musikalsk oplevelse. Musikerne vil spille på flere af byens scener samt bevæge sig rundt i gaderne og sørge for god stemning hele dagen. Se hele programmet på original.ihaderslev.com eller find os på Facebook. Vi ses!